Hej sammen og velkommen til dagens video. Mit navn det er Carl Fagerholt, og i dag der skal vi sætte et par rigtig smadrede, klassiske Valentino sko i stand. Det her det er en sko, som jeg får indleveret næsten hver evig eneste dag, og de er næsten altid fuldstændig smadrede. Om det er fordi folk ikke kan finde ud af at passe på deres sko, eller bare fordi at det her det er en super populær sko, og de bliver brugt rigtig meget, det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald en sko, jeg har sat i stand flere hundrede gange. Det er ikke så svært, men jeg kan vise jer nogle tips og tricks, som gør det super fedt at sætte sådan et par sko i stand, og som får dem til at se helt nye ud igen. Min kameramand og jeg, vi diskuterede om, hvad for en sko vi skulle sætte i stand i dag, og vi vidste ikke helt, hvad vi ville lave. Men vi fandt ud af, at vi faktisk ikke har lavet sådan et par klassiske Valentino til jer. Vi har lavet de klassiske Chrissy Lohsin og Alexander McQueens, og vi har også lavet et par Gucci sko. Men det her, det bliver det fjerde par i rækken, som vi mangler. Men i dag, der vil jeg bare tage med igennem processen, og jeg håber, I synes, det bliver sjovt. Så følg med. I dagens video, der skal vi bruge vores trofaste, klassiske cleaning foam. Vi skal bruge et skotræ, så skoene de kan tørre og creases, når de kan blive fjernet. Og så skal vi bruge noget preparer, og efterfølgende så skal skoene males med hvid Angeles maling. Skoene de er møgbeskidte, og inden de skal renses ind under vandhanen med vores cleaning foam og vores børste, så skal læderet slibes ned, og det skal gøres, så vi får en pæn og plan overflade, sådan så at når vi maler skoen med Angeles maling, så kan man ikke se overgangen. Inden skoene de skal ud og renses under vandhanen, så skal vi have taget snørbånd ud, og vi skal have taget sålen ud, og som jeg sagde lige før, så skal de slibes ned foran. Og husk nu, det her det er kun noget, man kan gøre på lædersko. Hvis du gør det på stofsko, eller på ruskensko, eller et eller andet canvas, så ødelægger du skoene meget hurtigt. Så hvis du har en lædersko, der har ridser eller meget dybe skrammer, så kan du slibe det ned med noget fint sandpapir, rense skoene, bruge preparer, og derefter male dem for at få et rigtig pænt resultat. Og det er det, jeg vil gøre lige nu. Nu hvor vi er færdige med alle stepsene, så lad os gå ud og rense skoene og se, hvor pæne de kan blive. Det kom derfor. Så lykkedes det at få skoene rene og pæne igen. Nu mangler vi dog lige det sidste for at få dem super, super, super lækre, så vi kan aflevere dem til kunden. Husk, at når vi laver sådan noget her, så er det ægte tilfælde, at sko, der er blevet smadret igennem hverdagens scenarier. Så den her sko, vi laver i dag, det er faktisk en kunde, der har brugt dem hen over de seneste par år, slidt dem op og indleveret dem til Restore. Så når I ser kanalen her, og I ser vores Restores, så får I ægte sneakers, som er blevet beatet op af ægte mennesker, og som er blevet sat i stand, sådan så at I selv får de mest realistiske resultater og de rigtige tips og tricks derhjemme. Så til det her repaint, der skal vi bruge hvid Angeles maling, og i dag har jeg tænkt mig at airbrushe dem. Jeg ved godt, at der ikke er så mange af jer derhjemme, der har en airbrush, men det behøver man faktisk heller ikke. En helt normal, god kvalitets malerpensel er fin. Jeg vil anbefale noget, der har en okay tykkelse, så du ikke skal sidde med en lille detaljepensel og male sådan helt fra Valentinosko. Så smut en tur i Pandu Hobby eller ind på karlskeks.com og find dine pensler. Og så er det egentlig bare at gå amok. Hvid Angeles maling, det skal vi bruge nu, og jeg vil vise jer, hvor pæne sådan et par sko kan blive. Følg med. Inden vi maler skoene, så skal vi lige have fjernet de værste totter og de værste syninger, som stikker ud der, hvor de ikke skal. Og det gør vi simpelthen bare med en helt normal køkkensaks. Og efterfølgende, for at få dem helt plan, så bruger vi bare sådan en lighter ned fra Netto. Det er super let, men man skal altså passe på, at man ikke brænder skoene af. Nu vil jeg vise jer, hvordan man gør. Thank you.
Så lykkedes det at få overdelen malet. Jeg synes, den blev rigtig fin, og den blev faktisk rigtig pæn. Jeg blev nødt til at lægge nogle meget tykke lag for ligesom at dække de fejl og skader, der var på læderet. Men overall, så synes jeg faktisk, det gik rigtig godt. Nu skal vi have farvet stream, der sidder på siden, fordi den er jo sjovt nok ikke samme farve som skoen. Så det er lige at mixe en farve. Det kan godt være lidt krænet at mixe en farve, hvis man ikke har prøvet det før. Så kan det godt tage lidt tid, fordi man skal lige en dråbe gangen sidde og mixe farven, så den kommer til at matche. Nu hvor vi alligevel skal male hele striben, så gør det ikke noget, at der måske lige er en 5% farveforskel, fordi vi skal alligevel have malet den. Bare den får samme look, så er det det vigtigste. Men nu skal jeg vise jer, hvordan vi gør. Så lykkedes det at få malet striben. Den blev super fin, og vi matchede farven perfekt. Det tog mig faktisk ikke særlig lang tid at ramme den perfekte farve. Og ja, jeg blev faktisk også selv overrasket. Nu vil vi gøre noget, som vi ikke plejer at gøre. Jeg siger jo i alle mine videoer, at man ikke må male sålen, og det må man normalt heller ikke. Men på det her par, der er der noget rød farve på sålen. Og det vil jeg simpelthen ikke aflevere til kunden. Jeg synes, det ser grimt ud. Og i det her tilfælde, der har jeg faktisk tænkt mig at lægge et meget tyndt lag hvid maling hen over hele bunden af sålen. Sådan så, at vi får et pænt og ensartet resultat. Lad nu være med derhjemme, når du maler skoene af malsålen. Fordi at det kommer til at krakelere på et eller andet tidspunkt. Det er kun i de værste tilfælde, såsom det her, at man kan lægge et hvid lag maling. Hvis du er ligeglad med dine sko, og hvis du alligevel ved, at du kun skal bruge dem i et kort stykke tid, så kan du godt lægge et tyndt lag maling på sålen, men det kommer til at falde af hernede i bunden på et eller andet tidspunkt. I dagens anledning, der gør vi det bare. Så blev de her valentinoer super fine igen. Nu mangler vi bare lige at få sat snørebåndene i, og på grund af at det er valentinosnørebånd, og de er farvet på midten, så tager det 100 år, og det er faktisk virkelig svært. Det har taget mig rigtig mange år at lære, hvordan man får dem sat i. Der er ikke nogen let måde at gøre det på, det er bare at prøve sig frem, eventuelt se en tutorial på YouTube, og ellers så må I bare følge med så godt I kan. De skal nok blive super fine, og jeg glæder mig til at vise jer nogle før- og efterbilleder. Følg med. Thank you.
Værsgo. Et styks rigtig pæne Valentino-sko. Det her, det blev virkelig et godt restore. Jeg er super glad for resultatet på dem her, i forhold til hvor smadret de var. De ser rimelig originale ud, og de ser faktisk rigtig pæne og næsten helt nye ud igen. Jeg glæder mig rigtig meget til at vise jer nogle efterbilleder af dem. Og så håber jeg, at I har lært noget, sådan så I kan lave det på jeres egne sko. Husk nu det der med sålen. Lad være med at male den, når I sidder derhjemme, fordi det kan ikke rigtig betale sig. Så skal I gå og male midtsålen op igen hele tiden, når den begynder at crack. Så mal overdelen og rens sålen ned med Preparer, så får I de bedste resultater. Det er kun fordi, at der var noget farve, der var blødt ind i den her sål, at vi gjorde det. Men som sagt, så får I lige nogle efterbilleder, og ellers så finder I bare alle produkterne inde på karlskicks.com. Jeg håber, I synes, det var sjovt at se med. Husk at subscribe, og husk at smide like på videoen, så ved vi, om vi kan lide det. Så vi ses bare til næste video. Ha' det rigtig godt. Hej.